nu er jeg så på min første tur på pendlertur på mit arbejde i den her lækre BMW i4. Og jeg vil ikke gå så meget ind i det. Der er et par små ting, og jeg vil gerne lige, hvis man vil prøve at sammenligne den her BMW i4 med min Volkswagen ID4, så er det det samme som at sammenligne pære og bananer. Så det er ikke en diskussion om man er til SUV eller ikke SUV, men der er nogle ting, som gør skillende for begge biler, som er sammenlignelige, og der vil jeg lige prøve at komme ind på. Den første ting, det er Volkswagens Travel Assist og BMW's Professional Driver Assistant Professional, som jeg har i den her også. De to systemer fungerer stort set lige godt. Når man kører på motorvejen eller hovedvejen, eller hvor man end kører, de holder vognbanen mega godt begge to, følger trafikken, sætter farten ned, når man kommer hen til en rundkørsel, eller, og alt det der, det klarer de til UG begge to. Hvis jeg skal pege på en, der er lidt bedre, så er det BMW's Driver Assistant Professional. Den er en lille smule bedre til at håndtere til- og frakørsel på motorvejen. Travel Assistant har nogle gange en tendens til, selvom der er stiplede linjer og alt muligt andet, og så faktisk blive i tvivl om man er på vej ud på en frakørsel, eller hvad man er, og så slå fra. Der er BMW's Driver Assistant Professional en lille smule bedre. Den kan også godt enkelt gange komme i tvivl, men den er for det meste 95% af tiden har den fuldstændig styr på, om man gerne vil blive på motorvejen. Det samme, når man kommer fra frakørsel og gerne slet ind på motorvejen, der er Driver Assistant Professional for BMW også en tand bedre, hvor man med Travel Assistant ofte er nødt til at tage over og hjælpe den ind på motorvejen. Ellers så er det det samme, når man laver en overhaling, så slår den fra, og den slår til igen, når man er kommet i vognbanen og alle de andre ting. I forhold til at holde vognbanen, eller vognbanen sammenlignet, så har jeg bemærket en lille ting, og den er ikke særlig tydelig, det er ikke noget, der betyder noget i dagligdagen. BMW i4 er lidt mere tilbøjelig til at korrigere ryg, når man for eksempel kører rundt i en stor blød kurve eller noget andet, hvor den så kører lidt lige ud, så korrigerer den lidt, så kører den lige ud, så korrigerer den lidt. Det er meget, meget subtilt og småt, så det er ikke noget, man tænker over. Man kan mærke det lidt tydeligere, for eksempel på tilkørslen til en motorvej, når man kører rundt i lidt skarpere kurve, så er det ret tydeligt, at man gør det. Der synes jeg faktisk, at Volkswagens Travel Assistant i vores ID4 klarer det, altså i forhold til hvor lille et issue det er, der klarer den det markant bedre, fordi den kører kurver præcis som jeg ville have gjort det som fører. Fuldstændig blødt og rundt og holder sig midt på vognbanen hele tiden. Så den kører rundt i en kurve præcis som jeg ville have gjort det som fører. Hvor BMW'en den kører lidt mere lige, og så tager den en korrigering, og så kører den lige igen, og så korrigerer den en lille smule. Og det er ikke sådan, at den overkorrigerer eller rykker. Jeg tror, det er den måde, man har valgt at skrive softwaren på. Det er bare en bemærkelsesværdig forskel i den måde, de to håndterer kurver på. Ja, så de to systemer, de er faktisk meget lige hinanden. Det er i hvert fald en ting, som har interesseret mig meget. Så der må man bare sige, i forhold til prisklassen på bilen, så har Volkswagen virkelig lavet et velfungerende system. Med Travel Assistant puttet i en relativt prisbillig bil. Så det er bare super fedt at have det i begge biler. Så er der selvfølgelig det her med kørselsøkonomien. Jeg har ikke så mange tal endnu. Det ser umiddelbart ud til, at BMW'en er markant mere energiøkonomisk at køre i. Jeg pendler dagligt 2 gange 100 km, hvor jeg halvdelen er 130 km motorvej, og den anden del er 100 km/t hovedvej. Og der i min ID4, der ligger jeg på omkring i min ID4, der ligger jeg på omkring 20 til 23 kWh på 100 km. Og i den her har jeg set ud til, at jeg kommer til at ligge på omkring 17. Så det er alligevel immervæk nogen forskel. Og det er selvfølgelig aerodynamik, der gør forskel. Det er der ingen tvivl. Det er dermed forskel på at køre SUV og ikke SUV.
ellers så er de bare super fede at køre i begge biler. Det er sådan, at jeg i forbindelse med købet af den her BMW i4 også var ude på i X3, fordi jeg overvejede, om den skulle afløse min ID4. Jeg vil sige, at iX3 er også en rigtig lækker bil, men der er ikke stor nok forskel på de BMW iX3 og ID4 til, at jeg synes, det retfærdiggør de 100.000, der er i forskel i pris på de to biler. I iX3'en er der markant mere vindstøj, der er markant mere vejstøj. Den er også, og det er der i ID4'en bare langt bedre bygget til at være elbil. Det må man bare sige, for det er jo bygget igen med vindstøj. Så kan jeg da lige nævne, at i I4'en, der er også markant mere vejstøj, altså dækstøj, end der er i for eksempel BMW ID4. Og når man kører rigtig stærkt i BMW ID4'en, så er der også lidt mere vindstøj. Det er ikke så slemt som i X3 overhovedet, men der er lidt mere vindstøj, end der er i ID4. Jeg tror, det igen handler om, at bilen er bygget til at dæmpe en anden type støj, end det man kan høre, når man kører i bil. Det er jo en fossilbil, så den er bygget op efter, at den primære støjkilde, den ligger oppe foran i motorrummet. Og ID4'en er bygget op som elbil, så den er bygget op efter, at det primært er vejstøj og vindstøj. Så det er nok forskel på det, og det er nok en af de store forskelle, man får, hvis man vælger henholdsvis en bil, der er bygget til at være bygget som elbil, og en bil, der er bygget som fossilbil og konverteret til. Det er nok en af de ting, man skal være opmærksom på. Så helt overordnet, så synes jeg helt klart, at ID4'en er meget konkurrencedygtig med BMW iX3. Især når man tænker kørekomfort, og især når man tænker støj i kabinen. For eksempel så Volkswagen ID4 kan vende på en tallerken, hvor du med BMW'en, især den her i4, der skal du bruge 8 tallerkener og helst frem og tilbage flere gange. Så mine biler, en BMW i4 og en Volkswagen ID4 er den perfekte kombination, fordi når jeg står op om morgenen, så kan jeg vælge at køre i den type bil, som jeg har lyst til at køre i. Så begge to tilbyder mig et assistentniveau, som er virkelig, virkelig højt, som gør køreturen afslappende og lækker.